I hvert fald et udmærket trick, hvis Strunk kan smide den her ind over stregen. Det ligner et sted, han vil sparke fra. Det gør han også. Op. Ej, der er kasse! Det er kun Ucelidis, der vipper den ind det sidste stykke. De kigger ud på linjen op, der er ikke offside, så derfor så bliver nedrykningsspillet sat i gang med en scoring af Esbjerg. Værsgo. Ja, jeg ved ikke, om det er et trick. Men det er så meget instrueret ud, det her. Med det skarpe, flade frispark mod forreste stolpe, og så eller ind mod keeper nærmest, og så kommer den store mest opvalgs på tværs der. Og det er så mærkeligt, eller det her, det ved de, og det vidste de jo, det kan man jo læse sort på hvidt, at Hobro, de kan ikke finde ud af at forsvare dødbolde.